Æggepakkeriet er et kombineret bolig- og erhvervsbyggeri, som forbinder det gamle Aarhus med det nye Aarhus K. Vi har besøgt Danbolig Showroom, hvor man allerede nu er i fuld gang med salget. Æggepakkeriet forventes at være klar til indflytning i starten af 2020. Vi har opført 147 lejligheder, hvor vi er i gang med salget, hvor vi har indflytningen primo 2020, februar, marts, april, afhængig af hvilken bygning man vælger at købe i. Projektet består af tre byggerier. Ja, vi kan lige kigge på modellen her, ja. Så er det bedre at forstå. Der er herovre. Vi har hjørnet derovre, der har vi hjørnehuset. Ja. Og nede foran der ligger det gamle æggepakkeri, hvor man i sin tid pakkede æg. Og der er navnet. Så ved siden af har vi det lange hus, og så slutligt det høje hus. Så det ligner rådhuset lidt. Det må man sige. Blandt andet i det høje hus, hvor vi har nogle store overdækkede terrasser. På de to store lejligheder i hjørnerne, der er de plus 20 kvadratmeter, og den midterste lejlighed, der har vi lige godt 11 kvadratmeter. Derudover så har man i det lange hus en kæmpe fælles tagterrasse, hvor der kommer til at blive lavet nogle fede ting, som gør det spændende at skulle komme derop og opholde sig for alle beboerne, som er tilgængelige for alle beboerne i Hækkepakkeriet. Hvis man gerne vil bruge byen og dens muligheder, musikhuset, ved ned til åen, på caféerne osv., jamen så er det inden for god afstand det hele. Det er så bynært, som det overhovedet kan blive. Projektet står færdigt, som sagt, tidligere i primo 2020, så det hedder februar, marts, april, hvor man kan få nøglerne til. Hvornår kan man begynde at kigge rundt i lejen? Det er der nok mange, der gerne vil, ja. Op og kigge. Det kan man selvfølgelig ikke lige nu. Nej, vi har været heldige et par gange at få adgang til byggepladsen, men der er selvfølgelig en masse krav, der skal opfyldes, hvad det angår. Men man er snart færdig med at krane herude, og det giver nogle andre muligheder. Bygningerne står snart i fuld højde. I showroomet hernede, der kan man få lov til at se de forskellige to typer gulve, der er. Enten en mørk eller en lys en. Så har vi en mock-up af vores badeværelse, hvor man kan se klinkevalget. Du kan se hårde hvidevarer, det væghængte toilet. Man har egentlig sat en model op af det hele hernede, så man som køber kan få sig en god idé om, hvordan tingene kommer til at se ud. Derudover så er der jo HTH-køkkener i alle lejlighederne. Hvide grebfri elementer med indbygget skuffer. Selvfølgelig alt i hårde hvidevarer fra Siemens. Og indbygget opvaskemaskine, kølefrys. Og i de større lejligheder, der vil der være mulighed for at tilkøbe af en ø, som vi ser her i midten. Og der vil også være mulighed for at få enten sorte eller hvide køkkener. Vi har to åbent hus tilbage i indeværende år. Og det vil være torsdag kl. 16-17. Og det er den 13. og den 20. december.